Er Trump en bedre ejer end rigsfællesskabet? Hvordan skulle jeg kunne vide det? Hvordan skal nogen kunne vide det? Så hvad vil du synes, han var en bedre ejer af rigsfællesskabet? Om jeg vil synes det. Min mening betyder ikke rigtig så meget. Men umiddelbart, så når man ser på historikken, så ser det ud til, at der er gjort meget for at udvikle det grønlandske samfund og med respekt for den grønlandske kultur over tid. Så man kan sige, at rigsfællesskabet har den fordel, at de ligesom kan vise tilbage til nogle gode ting, de har lavet. Selvfølgelig også undskylde nogle dårlige ting, de har lavet i tidsløb. Men det er den fordel, man kan sige, der kan argumentere for rigsfællesskabet. Hvor Trump, han står jo lidt på sidelinjen og det er lidt uklart, hvad det er, han vil. Og hvem skal have pengene, og hvem bestemmer prisen, og alt det her, og hvad kan han så gøre for grønlænderne. Men de har selvfølgelig også, sikkert også deres program, men det kan man jo ikke. Ja. Vil Trump være den rette ejer for Grønland, hvis han skulle blive? Hej, det går i dag. Der er jo ikke noget historisk, altså rent retshistorisk belæg for, at USA skulle eje Grønland. Det er jo bestemt Folkedomstolen for lang tid siden, tilbage i 1950'erne. Ja. Og der har man ud fra den samhandel og den udvikling, der har været indtil den dato, har man vurderet, hvem var egentlig så de rette til at have overherredømme på Grønland. Og der har man, Norge var jo en stærk kandidat dengang, fordi de havde også en del at gøre med Grønland. Men det var altså Danmark, som endte med at være dem, som man anså for at være mest forpligtende på at udvikle det grønlandske samfund. Hvad tror du Trump, hvis han vil købe det, skal bruge det til? Jeg tror, det har et eller andet med penge at gøre. Jeg tror, det har noget at gøre med sikkerhed i forhold til naturressourcer. Der findes jo en del metaller til mineudvinding og sådan noget på Grønland. Der er uran, der er titan, der er mange forskellige metaller. Der er sikkert også nogle metaller, sjældne jordarter, som vi ikke har kendskab til lige nu, om der findes forekomster, der er værd at udvinde. Så sådan noget rent strategisk i forhold til sikkerhed, i forhold til elektronikindustri, computerindustri og sådan noget. Der kunne jeg forestille mig, at der er en interesse. Ja. Og så er der måske også til dels en strategisk interesse i forhold til noget militær, NATO og så videre. Men det er jo noget, som allerede er etableret, så det burde ikke være så vigtigt for USA, fordi de allerede er i NATO og samarbejder omkring forsvaret, også på Grønland. Der har jo været radarstationer på Grønland, også inde på indlandsisen, amerikanske radarstationer, og det har der været konsensus om, at det var i orden. Så alt det der med varsling og alt det her og beskyttelse af USA, det burde egentlig ikke være et problem for USA. Tak, Jan. Tak for at du ville være med til interview. Det var så lidt. Ja. Tak fordi I kom og interviewede mig. Yes. Men som sagt, jeg er ikke politiker, og jeg har ikke en stor kendskab til forholdene, hvad det angår der.